Hej og velkommen til denne video. I denne video spiller jeg med min ven, Man. Og i dag spiller vi Trade the Fish. Det handler om, at man skal trade fiske, og jeg har faktisk nogle lortefisk. Undtagen en, det er den der og den der. Undskyld, at jeg banner. Det var bare ikke min vilje. Så der er sådan en ting her, så skal man købe dem. Jeg er bare rig lige nu, så jeg kan købe alle de her, jeg har lyst til. Men det handler om, at man skal bytte fiske med folk, der kommer herhen. Så trykker du på enten accept, plus eller decline. Så kan man decline, og så bliver det køber det. Ja. Og hvis du trykker add more, for meget, så bliver de sure. Ham der gjorde. Men hvis du er heldig, så adder de mor. Og hvis du er heldig, og så kommer der sådan en scientist lige nu her. Så kommer der sådan en her scientist her. Og han har vist god, fordi de her gold, de her coins, han giver dig. De gør, så du kan få en overpowered fisk. Så ham skal vi have sige ja til. Jeg har 64 til dem. Og jeg har 19. Jeg har 19, og det er det for det videoen. Hej hej.